så er vi i gang med at lære at sadle op. Kører det, Mila? Mest for hende. Ja. Og Thor, han er også, Louise er også i gang her. Nemlig Louise, godt. Med at lære at håndtere dem og sadle dem rigtigt op. Her er vi Loggy. Fuld gang her. Godt, Louise, så skal vi have sadlen på, og det var der, hvor det var bedst at have den mere frem end tilbage, så man kunne glide den tilbage. Nemlig. Glide den tilbage. Yes. Rigtigt. Du kan bare tage trillebøren med op, Ronny, så tror jeg, der er nogle andre, der også har lavet brudt. Og så skal vi sørge for, at underlaget det er oppe ved sadlen. Hvorfor var det, vi skulle det, og at den var ens? Hvad var det, der var, der gjorde, at vi skulle have den op her? For den ikke får brændtår. Yes, så det ikke skaver opad mod himlen. Ikke fremad, men opad. Opad. Yes. Sådan. Der. Godt.